Social- og sundhedsudvalget i Svendborg Kommune er et af de udvalg, der for alvor må holde for i forbindelse med de forestående millionbesparelser i kommunen. Når udvalget mødes senere i dag, forventes politikerne derfor at sende spareforslag for over 44 millioner kroner i høring. På ældreområdet er der for eksempel forslag om lukning af et af kommunens 18 plejecentre, samt ophør af produktionen af varm mad på plejecentrene Ådalen, Gudbjerg og Ollerup. På socialområdet foreligger blandt andet forslag om at reducere den pædagogiske støtte på på botilbudene Vestereng, Sydbo, Ryttervej og Skovsbovej 111 i weekender og på helgedage. Og så lægges der op til en reduktion eller lukning af værestedet Stenbrudet for socialt udsatte borgere og misbrugere. Og på sundhedsområdet kan besparelser føre til ophør af en række sundhedsindsatser, som for eksempel forebyggelse af overvægt hos 0-3-årige, tilbud om tandpleje for særligt socialt udsatte borgere, samt forebyggelse af rygestart hos unge. Hele sparkataloget sendes i høring i tre uger, og derefter skal politikerne i gang med at udvælge de spareforslag, der skal realiseres. Velkommen til Sydfyns Puls,